Kigger selvfølgelig lige på maskinens nummer og se om den kan tåle vand og så videre. Jeg skal tjekke ledningen ved at se om der er huller eller revner i. Og det gør jeg ved at køre hele ledningen igennem min hånd. Og den ser ud som om den stadigvæk er intakt. Så kan jeg sætte den i stikkontakt. Yes. Ja. Kan du det? Hvad skulle du gøre, før du sætter i stikkontakt? Jeg skulle jo lægge maskinen ned. Ja, Ja. det er nemlig rigtigt. Og der skal jeg bruge min fod. Ja. Og jeg skal have en god støtte og bruge min krop. Ja. Og jeg lægger den ned. Man skal måske lige flytte ledningen lidt. Sådan. Og så tager jeg min rodel. Og så skulle man, måske en god idé ikke at få over klemme. Køre mod uret. Yes. Ja, det er nemlig rigtigt. Så skal jeg jo igen passe på mine arbejdsstillinger. Så jeg ligger ned og støtter godt og løfter med benene. Ej! Det var ikke så godt. Passer du på dine arbejdsstillinger nu? Nej, det gjorde jeg vist ikke. Så tror jeg, at den er der. Eller hvad? Så skal jeg ned, så jeg støtter her på min knæ. Og så kan jeg løfte maskinen op. Så skal jeg indstille den til min højde. Ja. Så trykker jeg det orange ind. Kan du huske, hvordan jeg havde hænderne, da du indstillede den? Det kan jeg faktisk Jeg tog grebet nedefra. Det kan jeg stadigvæk ikke. Nej, prøv at. Nu er du i gang med faktisk at starte maskinen. Når du skulle indstille den, så var det de nederste håndtag. Det der. Ja, sådan der. Og så skal jeg ned og ramme her, hvor benene rammer kroppen. Ja. Det er der. Og så slipper jeg håndtagene. Eller hvad? Det ser, Ja. det ser. Kom den lidt langt ned her? Det er nok korrekt set, ja. Det er. Sådan. Ja. Og så skulle jeg, for at starte maskinen, de orange ind og op. Så var det også nemmere. Ja. Starter den? Er det der? Nej, fordi hvis du lige prøver at lave noget fejlfinding, hvad mangler du? Ups. Så skal jeg... Jamen det er fint nok. Så skal jeg sætte lige en stik i her. Jeg har jo tjekket ledningen, så det behøver jeg ikke igen. Godt. Rigtig godt. Ja. Ja. Så nu kan jeg også se en rød lampe lyser. Ja. Og nu er jeg lige ved siden af dig, fordi nogle gange så stikker den afsted med en. Bare prøv igen. Ja, man er ikke lige helt forberedt på, at den starter så pludselig. Så kører vi lige frem. Hvad skulle du så? Så skulle jeg køre frem og tilbage her. Hvordan gjorde du det? Jeg går baglæns. Ja, du går baglæns. Og med vægtoverføring. Ja. Det vil sige, at du tager et skridt ad gangen. Ja. Hold den helt ind til kroppen, lige så stille og roligt, ja. Så kun tage et skridt ad gangen. Og det du kan starte med, det er at stå stille på et sted. Og så bare ligesom, lige hold den nu, så skal jeg lige vise dig, jeg går lige foran dig. Prøv at se her.
Så hvis du gør sådan her, hvis du står sådan her, gør sådan her, hele tiden, det er vægtoverføring. Så du ligesom med spidserne, ja, kan du se allerede nu begynder du at få meget mere kontrol over maskinen. Du skulle helst ikke have den fornemmelse af, at du skal bruge mange kræfter, fordi det er din krop, der ligesom det er din vægtoverføring, der gør, at du maskinen stille og roligt kører fra side til side. Ja, jeg synes, du klarer det simpelthen super godt. Og hvad skulle du med hjem? Men det er da ikke umuligt. Så prøv at gå frem med den, og så lav det der lille overlap. Jeg synes, det går super fint. Ja, skal vi stoppe? Ja. Hvordan tænker du om det? At det er hårdere at arbejde med sådan en maskine, end jeg havde regnet med. Har du sådan tillid til, at du kan gå ud og bruge det på gangen en anden gang alene? Ja, det tror jeg nok. Ja. At, og ellers så kan jeg jo lige skrive ned arbejdsgangen, Yes. så jeg kan huske det, hvis der jeg kommer i tvivl. Super godt. Ja. Jeg synes, du klarede det rigtig, Tak. rigtig godt af en førstegangs Skuer. ja. Yes. Ja, efter vi har haft lavet, eller Tina har instrueret os i den video, hvordan man betjener en maskine, har jeg konkluderet, at i hvert fald seancen var for lang. Det varede 16 minutter, og det er for lang en introduktion til en elev. Det man kan sige, der jo ville være fordelen ved det, det var, hvis man kørte den ned i kortere seancer, som er 2, 3, 4 punkter, og så gennemgik dem. Ja, Det lyder meget fornuftigt, Michael. Ja. Hvad tænker du, Ulla? Jamen, jeg tænker, at jeg synes, det var rigtig godt med en meget grundig instruktion, og jeg troede jo, at jeg kunne holde styr på alle punkterne ved at lære dem, men jeg kunne godt se, at på grund af alt for mange fokuspunkter, så havde jeg faktisk glemt, hvad vi startede med. Andet end lige præcis det at skulle tjekke ledningen. Og så havde jeg nogle udfald, hvor at jeg måske ikke fået gemt dem som vigtige instruktioner. Så du kunne godt have tænkt dig sådan en checkliste på en eller anden måde med nogle fokuspunkter? Det havde været rigtig godt med at have tjekpunkter på en tavle, eller noget, som man lige kunne kaste blik op på. Ja. Jamen, jeg tænker jo på, da jeg ligesom skulle coache dig til at lære den her maskine at kende, så tænkte jeg, at det var meget vigtigt for mig, at du skulle have det godt, mens at du ligesom fik introduktionen. Så det var jeg sådan meget opmærksom på, at du, altså ligesom, at tingene, at du helst ikke skulle have for mange hvad kan man kalde det, ikke succeser, men hellere nogle succeser. Jeg tænkte også, at jeg egentlig glemte, altså jeg var nok sådan meget mere summativ i min evaluering af dig til sidst, hvor jeg måske mere skulle have gået ind og fokuseret på, at du var, hvad du skulle gøre bedre i fremtiden. For eksempel have mere fokus på sikkerheden og på arbejdsteknikken. Men jeg synes, at du faktisk var rigtig god til det. Så det var lidt svært. Ikke at sige det i hvert fald. Ja. Tak herfra.